Hej og velkommen til Den Evangeliske Lærer. Jeg er Pastor Jon. Her lige om lidt, så vil du kunne se og høre en prædiken, jeg holdt til Helligtrekongers aften, eller Helligtrekongers søndag, som handler noget om, hvordan Gud taler til os i dag. Så god fornøjelse. Da Jesus var født i Bethlehem i Judæa, i kong Herodes dage, se, der kom der nogle vise mænd fra Østerland til Jerusalem og spurgte, hvor er jødernes nyfødte konge? For vi har set hans stjerne gå op og er kommet for at tilbede ham. Da kong Herodes hørte det, blev han forfærdet og hele Jerusalem med ham. Og han sammenkaldte alle ypperste præsterne og folkets skriftkloge og spurgte dem, hvor Kristus skulle fødes. De svarede ham, i Bethlehem i Judæa, for således står der skrevet ved profeten, du er Bethlehem i Judas land. Du er på ingen måde den mindste blandt Judas fyrster. Fra dig skal der udgå en hersker, som skal vogte mit folk, Israel. Så tilkaldte Herodes i al hemmelighed de vise mænd og forhørte den indgående om, hvornår stjernen havde vist sig. Og han sendte dem til Bethlehem og sagde, gå hen og spørg jer nøje for om barnet, og når jeg har fundet det, så giv mig besked, for at også jeg kan komme og tilbede det. Da de havde hørt på kongen, tog de afsted, og se, stjernen, som de havde set gå op, gik foran dem, indtil den stod stille over det sted, hvor barnet var. Da de så stjernen, var deres glæde meget stor, og det gik ind i huset og så barnet hos deres mor Maria. Og de faldt ned og tilbad det, og de åbnede for deres gemmer og frembar gaver til det, guld, røgelse og myrre. Men i drømme fik de en åbenbaring om ikke at tage tilbage til Herodes, og de vendte hjem til deres land til den anden vej. Hellige far, dit ord er sandhed. Hellig os i sandheden. Amen. Vi har lige fejret jul, og her har vi hørt om, hvordan Jesus blev født. Vi har hørt om hyrderne på marken, og hvordan englene forkyndte for den og sang lovsange. Vi har hørt om, hvordan de kom til barnet i Bethlehem i stallen, som lå i krybben, og hvordan de tilbad det. Og så nu, så hører vi om vismændene, som kommer senere, nogen siger måske et par år senere, så kommer de hen til barnet og bliver ledt derhen ved den her stjerne. Eller var det stjernen? Vi hører faktisk i den her tekst omkring vismændene, den her fra Matteus evangeliet 2, der hører vi Gud tale til de her visdom på tre forskellige måder. Først igen naturen, en naturlig åbenbaring, det er når de ser den her stjerne. For det næste, eller for det andet, så taler Gud til den igen skriften. Herodes sammenkaldte de her forskellige religiøse ledere og spurgte dem, hvor er det, Messias skal fødes? Hvor er det, Kristus skal fødes? Og så peger de til skriften, til Mikas bog. Jo, han skal fødes i Bethlehem. Det var en anden måde, som Gud talte til vismændene på. Og så den tredje måde, det er, at han taler til dem helt ekstraordinært. I drøm. I drømme advarer han dem om ikke at vende tilbage til Herodes. Så her oplever vi altså, at Gud taler til de her vise mænd på tre forskellige måder. Hvordan taler Gud til os i dag? Kan vi lære noget af den her tale, som Gud har til vismændene, ind i vores liv, ind i kirkeheden i dag? Hvordan taler Gud i dag? Jamen, jeg tror faktisk, at Gud i hvert fald kan tale på de her tre måder, og nogle gange gør det. Han taler igennem naturen. Vi kan kalde det en naturlig åbenbaring, hvor vi også oplever Gud tale til os i naturen. Og igen vores fornuft, der taler Gud til os. I samvittigheden taler Gud til os. Og selvfølgelig taler han til os i skriften. Og han kan også tale til os igennem ekstraordinære, overnaturlige åbenbaringer. Det sidste, det hører ikke til det almindelige. Men lad os prøve at se på det, som sker i teksten til i dag, da Gud taler til vismændene. De siger altså, at den her stjerne går op. Og de fortolker den her stjerne som, at nu er der født en verdens hersker. Nu er der født en, som skal være redningsmand for hele jorden. Og han er født blandt jøderne. Og derfor tager de til Jerusalem.
Jerusalem, som er hovedstaden. Jerusalem, som er det sted, hvor kongen bor. Altså det vil svare til, at man tog til København, til Amalienborg, for at finde ud af, hvad hedder den nyfødte konge? Hvem er det, der er født? Derfor er det naturligvis til Jerusalem, fordi det var det, de fik ud af stjernen. Det var det, som naturen åbenbarede for den. Men det var en ufuldstændig åbenbaring. Sådan taler Gud også til os igen naturen. Men også ufuldstændigt. Lad os prøve at se på et par tekster. Først fra Apostlenes Gerninger. Apostlenes Gerninger, kapitel 17, fra vers 22 til og med vers 27. Det er sådan en lille del af en prædiken, som Paulus holdt på Areopagos i Athen. Altså det sted, hvor filosofer plejede at mødes for at dele tanker med hinanden, der får Paulus lov til at prædike for de her mennesker. Og det gør han ved at tage udgangspunkt i deres religiøsitet og så forkynde evangeliet for dem. Og en måde, han tager udgangspunkt i deres religiøsitet, det er netop ved udgangspunkt i den naturlige åbenbaring. Prøv at høre, hvad han siger. Athenere, jeg ser, at I på alle måder er meget religiøse. For da jeg gik rundt og så nærmere på jeres helligdomme, fandt jeg også et alter med indskriften for en ukendt Gud. Det I således er uden at kende det, det forkynder jeg jer. Gud, som har skabt verden med alt, hvad den rummer, og som er herre over himmel og jord, bor ikke i templer bygget af hænder. Heller ikke lader Gud sig tjene af menneskehænder, som om han trængte til noget. Det er ham, der giver alle liv og ånde og alle ting. Og af ét menneske har han skabt alle folk, og ladet dem bosætte sig overalt på jorden og fastsat bestemte tider og grænser for, hvor de skal bo. For at de skulle søge Gud. Om de dog kunne famle sig frem og finde ham, så dog ikke er langt borte fra en eneste af os. I ved, at der er en Gud. Men på en eller anden måde er det ikke helt godt op for jer, hvem han er. Og det er det, jeg forkynder for jer nu. I har en fornemmelse af, at der må være et eller andet. I famler efter et eller andet. I søger efter et eller andet. Men I kan ikke finde den sande Gud. I finder noget andet. I finder noget, som I sætter hans sted. Men selve den her søgen, selve den her længsel, det er det. Det åbenbarer naturen for jer. Det kan I se ved at se på naturen. Et andet sted, som Paulus også tager frem, det er på et andet tidspunkt, i et brev til menigheden i Rom. Der siger han sådan her fra kapitel 1, vers 18-20. For Guds vrede åbenbares fra himlen over al ugudelighed og uretfærdighed hos mennesker, der undertrykker sandheden med uretfærdighed. Det, man kan vide om Gud, ligger nemlig åbent for den. Gud har jo åbenbart det for den. For hans usynlige væsen, både hans evige kraft og hans guddommelighed, har kunnet ses siden verdens skabelse og kendes på hans gerninger. De har altså ingen undskyldning. Vi kan se Gud i naturen på en eller anden måde. Men det er en ufuldstændig åbenbaring, fordi vi kan ikke få øje på evangeliet. Vi kan ikke se Guds forsoningsværk for os. Vi kan ikke se Jesus på korset. Og vi kan ikke se opstandelsen påskedag. Hvad er det så, vi kan se ved den naturlige åbenbaring? Hvad er det, vi kan se ved at se på det, som er omkring os? Ved at bruge vores sanser og ved at bruge vores fornuft? Hvad er det, vi kan se? Vi kan se, at der er en eller anden skaber bag. Vi kan se, at der må være en eller anden, som har sat det hele i gang. Det betyder ikke, at der er alle mennesker, der kan se det, men jeg tror faktisk, at hvis man for alvor sætter sig ind i det, hvis man prøver at gå tilbage helt til begyndelsen, eller hvornår er der en begyndelse, så bliver man nødt til et eller andet sted at lande på, jamen der må være en eller anden, der satte det i gang. Der skal i hvert fald komme en del bortforklaringer ved ikke at, ikke at komme frem til, at der må være en eller anden, som har sat det hele i gang. For det næste, så er der en orden i skaberværket. Alt er ikke fuldstændig kaos, alt er ikke fuldstændig tilfældigheder. Vi kan genkende en orden. Vi har fysikkens love, for eksempel, som er et udtryk for den her orden. Vi har også den her fornemmelse iblandt mennesker, at der er en eller anden moral, der er en orden i forhold til, hvordan vi skal være over for hinanden, og vi har brug for styring. Der er en orden, der er en moral, og så skønheden. Vi kan se, hvor skønt det hele er.
Vi kan se, hvor fantastisk det er lavet. Vi kan se ved at se indad i vores egen krop, hvordan celler fungerer, hvordan organer har det med hinanden, hvordan vores hjerne fungerer. Den her skønhed, som er i skaberværket, det er noget, vi kan se. Og andre ting, som ligner det her. Altså, vi kan fornemme noget. Vi kan se et eller andet. Gud taler til os i naturen. Ikke fuldstændigt, men ufuldstændigt. Middelbart. Et stykke hen ad vejen. Men ikke det, som vi i sidste ende har brug for. Stjernen forkyndte vismændene noget. Men det, den sagde, det var begrænset. For det syndefald var blevet en realitet. For de mennesket faldt væk fra Gud. Der kom der et brud i vores relation til ham. Og derfor blev kontakten så også korrumperet. Vi hørte ikke Gud på samme måde, som vi burde have gjort helt fra begyndelsen af. Men af ren nåde griber han ind endnu en gang. Og giver os skriften. Skriften er en anderledes åbenbaring af naturen er det. Skriften er en fuldstændig åbenbaring. En åbenbar åbenbaring, om du vil. Det er der, hvor Guds vilje fuldstændig bliver afsløret for os. Det betyder ikke, at skriften siger alt. Men den siger alt det, vi har brug for i forhold til vores frelse. I forhold til vores værdi. I forhold til moral. Der er skriften nok. Og den er klar. Og den er tilstrækkelig. Lad os prøve at se på nogle skriftsteder, som understreger det her. Først Salme 119, vers 105. Det her kendte vers, som lyder sådan her. Dine ord er en lygte for min fod, et lys på min sti. Lad det være overskriften. Dine ord er en lygte for min fod, et lys på min sti. Det, som Gud siger, det er en lygte for min fod. Det er et lys på min sti. Hvor finder vi så det, som Gud siger? Jo, vi finder det for eksempel i naturen, ikke sandt? Men det er en ufuldstændig åbenbaring. Det er en mangelbar åbenbaring, fordi vores forhold til Gud er ødelagt. Og så taler han til os i skriften. Den klar åbenbaring. Hør, hvad han siger Paulus siger til Timotheus i 2. Timotheus brev, kapitel 3, vers 14-17. Men du, bliv ved det, du har lært og er blevet overbevist om. Du kender den, du har lært det af. Og for barnsben kender du de hellige skrifter, der kan give dig visdom til frelse ved troen på Kristus Jesus. Et hvert skrift er indblæst af Gud og nyttet til undervisning, til bevis, til vejledning og til opdragelse i retfærdighed, så at det menneske, som hører Gud til, kan blive fuldvoksent, udrustet til al god gerning. Det vil vi lige vende tilbage til lige om lidt. Vi skal bare lige tage et par andre skriftsteder frem, inden vi udlægger lige præcis det her. 2. Peters brev, kapitel 1, vers 19-21. Så meget mere fast står profeternes tale for os, og den gør I ret i at være opmærksom på, som på en lampe, der skinner på et mørkt sted, indtil dagen bryder frem, og morgenstjernen stiger op i jeres hjerter. Men først skal I gøre jer klart, at ingen selvbestaltet kan tyde nogen profeti i skriften. For ingen profeti har nogensinde lyttet i kraft af en menneskes vilje, men drevet af Helligånden har mennesker sagt det, der kom fra Gud. Læg mærke til det her. Profeternes ord er som en lampe, der skinner på et mørkt sted. Naturen er et mørkt sted, det vil sige en dunkel åbenbaring. Vi kan ikke se det fuldt ud. Vi kan ikke se frelsen. Vi kan ikke se evangeliet. Det eneste, vi kan fornemme, det er, at der må være en eller anden bag. Der er en eller anden orden. Og så tolker vi det som om, at vi skal gøre noget for at gøre os fortjent til Gud, hvis vi forbedrer os. Hvis vi viser, at vi sådan kan for alvor indordne os under den her orden. Hvis vi kan vise, at vi virkelig er dygtige moralske væsener, så vil han belønne os. Det her er den fejlbare, uklare, måske ikke fejlbare, men uklare åbenbaring. Og det bliver til vores fejlbare tolkning af åbenbaringen. Anderledes med profeternes tale, som er som en lampe, der skinner på et mørkt sted. Og så salme 1, 1-3, som fortæller os omkring, hvad betyder det så, når man har
den her skrifts tale, når man har Guds ord foran os, når man har Guds klare åbenbaring for os. Lykkelig den, som ikke vandrer efter ugudeligs råd, som ikke går på synderes vej og ikke sidder blandt spottere, men har sin glæde ved Herrens lov og grunder på hans lov dag og nat. Han er som et træ, der er plantet ved bækken. Det bærer frugt til rette tid, og dets blade visner ikke. Skriften er noget fantastisk noget. Skriften viser os det, som vi mangler at få klarhed over i naturen. Og ved Helligånden så åbner han skriften for os. Som sagt, det betyder ikke, at skriften fortæller os alt, men den fortæller os nok. Den fortæller os alt, hvad vi har brug for i forhold til tro, moral og frelse. Lad os så vende tilbage til den der tekst fra 2. Timotheus brev, hvor vi sådan får udlagt, hvad er det så skriften kan bruges til? Hvad er det, skriften taler til os? De hellige skrifter, der kan give dig visdom til frelse, siger Paulus. Skrifterne giver noget helt andet, end det vi kan se i naturen. Den giver os mere end det. Den giver os visdom til frelse. Det er en visdom, som vi ikke kan få ud af naturen. Det er en visdom, vi ikke kan få ved at se på stjernerne, ved at bruge vores sanser eller ved at bruge vores fornuft. Fordi synden har ødelagt det alt sammen for os. Så det kan vi ikke se. Men i skriften, der får vi den her visdom. Der bliver det åbenbart på os. Skriften leder os hen til Jesus. Skriften åbenbarer evangeliet for os. Og hvis vi bruger vores naturlige instinkter, vores religiøsitet, så kommer vi frem til, okay, hvis skrifterne giver os visdom til frelse, så må det betyde, at jeg skal gøre noget helt særligt for at komme til Gud. Men nej, skrifterne siger mere end det. Det siger, at det sker ved troen på Jesus Kristus. Ved troen på Kristus Jesus. Det er det, Bibelen siger. Det er det, Paulus siger til Timotheus. Altså, det her, som giver os visdom til frelse, det er ikke noget, der sker per automatik. Og det er heller ikke noget, vi skal gøre os fortjent til. Det er noget, vi får tilegnet ved troen. Det bliver vores ved troen. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg ikke stoler på mig selv. Jeg ikke stoler på mine forældres tro. Men det betyder, at jeg stoler på Kristus. Det betyder, at jeg har nok i Gud og i hans frelsesplan. Det betyder, at det er ham, jeg stoler på, ikke mig selv. Ved troen på Kristus Jesus får jeg del i frelsen. Og så siger han videre, et hvert skrift, og her taler han altså om de hellige skrifter, om Bibelen, eller det gamle testamente i den her sammenhæng. Et hvert skrift er indblæst af Gud. Indblæst af Gud. Hvad betyder det? Det betyder, at Gud på en helt særlig måde har åndet i de her skrifter. Det vil sige, at de her skrifter er Guds ord til mennesker. Det er Guds ord til os. Der er ikke fejl i skriften. Det er en fuldkommen åbenbaring af alt det, der vedrører tro og moral. Og alt det andet, den siger, er naturligvis også korrekt, fordi Gud har indblæst det ord. Det betyder ikke, at Bibelen er Guds ord på samme måde, som for eksempel Koranen er det, at den kommer fra oven og kommer fuldstændig uden nogen menneskelige, hvad skal man sige, nogen menneskelighed. Nej, Bibelen er anderledes. Den er fuldstændig Guds ord fra ende til anden. Men Gud bruger mennesker til at formidle det her ord. Ligesom Kristus blev kød og til bolig iblandt os, sådan vælger Gud også at tale til os ved menneskeord igen mennesker. Men han har indblæst det, sådan at det fuldstændig helt og aldeles også er hans klare åbenbaring. Og den her åbenbaring er nyttig til undervisning. Nyttig til undervisning. Det vil sige, at den er brugbar. Det er aktuelt, det er relevant, det her ord, vi finder i skriften. Det fortæller mig ind i min hverdag, hvordan jeg skal leve og tro. Den fortæller ikke kun om en virkelighed for 2000 år siden, dengang, hvor Bibelen blev samlet, eller noget i den stil. Nej, den fortæller mere end det. Den fortæller noget ind i min hverdag. Guds ord, skriften er fuldstændig aktuel og relevant ind i mit liv, også i dag. Og til bevis
Hvad vil det sige? Jo, den fortæller mig, hvad der er sandt og hvad der er forkert. Den fortæller mig, at Gud skabte verden. Den fortæller mig om syndefald. Den fortæller mig urhistorien. Den fortæller mig om Israel. Og den fortæller mig om Jesus, om korset, om opstandelsen. Den fortæller mig, hvad der er sandt og hvad der er forkert. Og til vejledning. Jo, vejledning, hvad vil det sige i den her sammenhæng? Jo, det vil sige, at Guds ord får lov til at afsløre mig. Det vejleder mig i, hvem jeg er over for Gud. At jeg er en synder, som ikke kan klare mig selv. Se, det er heller ikke noget, den naturlige åbenbaring tit får overbevist os om. Nogle gange ender vi derhenne, hvor vi ender fuldstændig i fortvivlelse og slet ikke kan klare noget som helst, i mismod. Men her afslører skriften os som syndere, der ikke kan klare os selv, men så peger den videre hen til Kristus, hen til frelseren, hen til, at det ikke handler om mig, men det handler om ham. Og så til opdragelse i retfærdighed. Hvad vil det sige? Det vil sige for det første, at når jeg har set det her, at alt handler om Kristus, at han har gjort alt, så fortsætter ordet med at fortælle os, hvordan vi skal leve. Ikke for at blive frelst, men fordi vi er blevet retfærdiggjorte. Derfor skal vi opdrages i retfærdighed. Det opdrager mig og træner mig til at blive det menneske, som Gud har skabt mig til at være. Det her når ikke sit mål, før den dag vi er på den nye jord. Men alligevel så arbejder ordet i mig. Stjernen ledte de vise mænd til Jerusalem. Ikke til Bethlehem, hvor barnet var, men til Jerusalem, fordi de brugte deres sanser ved at se stjernen, og de brugte deres fornuft til at tolke det, som de troede, de så. Og det førte dem til Jerusalem, fordi det måtte være Jerusalem, for det var Jerusalem, kongen boede. Men skriften fortalte noget andet. Skriften siger, nej, I skal ikke finde den i den her flotte, skønne by, på det her imponerende palads. Nej, I skal finde ham i den ringere by. Ved en fattig bolig, hos nogle fattige forældre i Bethlehem. Og der finder de verdens herskeren, jødernes konge, frelseren, Jesus. Og så til sidst den ekstraordinære åbenbaring. Gud taler også til os i naturen. På en ufuldstændig måde, på grund af synden er det blevet ødelagt, så vi ikke kan se det fuldt ud. Og så igennem skriften, som er hans fuldstændige, klare og tilstrækkelige åbenbaring, hvor alt blev åbenbart for os, som vi har brug for at vide i forhold til tro og moral og frelse. Og så er det den ekstraordinære åbenbaring. Efter at vismændene har set stjernen og tolket den, og efter at de er blevet vejledt og korrigeret ved skriften, så taler Gud også ekstraordinært til dem, efter de er været i Bethlehem, og siger til dem i en drøm, I skal ikke tage tilbage til Herodes, for det han har ført jer bag lyset. Nej, I skal drage videre ad en anden vej, og så skal I tage hjem igen, uden at informere Herodes. Gud taler også ekstraordinært til dem i de her drømme. Og vi hører andre gange også i Bibelen omkring, hvordan Gud taler ekstraordinært til mennesker. Abraham, der hørte Gud tale til sig og sagde, nu skal du forlade dit hjemland, du skal forlade Ur, og så skal du begive dig hen mod det sted, som jeg vil give dig og dine efterkommere. Abraham har en ekstraordinær oplevelse ved Gud. Eller Moses og den brændende tornebusk. Det her overnaturlige, som sker, og hvor Gud taler til ham også senere på Sinai-bjerg. Eller Samsons forældre, der de møder englen, som fortæller dem, at de skal få en søn. Og så naturligvis, hvis vi skal gøre tilbage til eller hen til julen, så tænk på Maria og Josef, som også hører englen tale til Maria, som får bebudelsen om, at hun skal føde verdens frelser, og Josef, som også får at vide, at det barn, som Maria er gravid med, det som hun venter, det er altså Guds søn. Så vi hører om de her ekstraordinære åbenbaringer. Zakarias og Elisabeth i forbindelse med Johannes fødsel også. Og vi kunne blive ved. Der er mange af de her ekstraordinære åbenbaringer. Vi hører om flere af de her ekstraordinære møder mellem Gud og mennesker. Og nogle gange så piller vi os ind, at det her måtte være den almindelige Gud taler til mennesker.
Men det passer ikke. Det gør det simpelthen ikke. Det er utroligt, hver gang det sker, men det hører rent faktisk til sjældenhederne. Nu skal du huske, at Bibelen er skrevet på en ufattelig lang periode. Tusinder af år er Bibelen skrevet. Og vi hører ikke om den ene åbenbaring efter den anden i løbet af hver eneste år i skriftens, på skriftens tidslinje. Nej, det gør vi ikke. Vi hører om de her ekstraordinære møder, som sker en gang imellem. Men ikke nogen møder for det meste, som vi på en eller anden måde kan stræbe efter, ønske os frem til. Sige til Gud, nu skal du give mig et ekstraordinært møde. Det sker en gang imellem. Men for det meste er det overhovedet ikke sådan, det sker. Når der sker de her ekstraordinære møder, når Gud på en særlig måde åbenbarer konkrete budskaber ind i et menneskes liv, så er det noget, som de ikke havde regnet med. Så er det Gud, der på en særlig måde møder den på en måde, som de ikke havde regnet med. Vi hører også om noget lignende i vores tid. For eksempel, hvordan Gud kan vise sig, eller Jesus kan vise sig i en drøm, eller i et syn for muslimer, som aldrig havde hørt om ham. Og så kunne de fortælle, at den Gud, som de kristne er, det er den sande Gud, og det fører muslimerne videre hen til kirken, hvor de hører Kristus forkyndt. Vi hører også om det, eller jeg har også hørt om det, i Nordkorea, hvor nogle af de kristne slet ikke har nogen bibler, men hvor Gud på en eller anden måde taler til dem, så de tager et sted hen i Nordkorea, hvor de ikke kender hinanden, og pludselig mødes de, og de ser brødre og søstre i troen, som de faktisk ikke kendte, og der mødes de, og de beder sammen. Altså Gud kan sagtens åbenbare sig ekstraordinært i dag. Men det hører faktisk til sjældenhederne. Det er ikke det, vi kan forvente af Gud. Hvorfor? For det, skriften er nok. Skriften er tilstrækkelig, og skriften er klar. Han kan sagtens tale til os ved engle. Han kan sagtens tale til os i drømme. Men det er ikke sådan, han almindeligvis gør det. For han har givet os skriften, som er Guds klare tale til os. Gud taler altså til os i naturen. Gud taler til os i skriften, og Gud kan tale til os ekstraordinært. Nogle gange, når jeg oplever, at folk ønsker den her ekstraordinære åbenbaring, det er fordi, de på en særlig måde ønsker at opleve en frelsesvished. Derfor så kigger man indad på sit hjerte og sine følelser. Hvornår er det, jeg fik frelsesvished? Jamen, det må være dengang, hvor jeg oplevede på en særlig måde, hvordan jeg følte fred med Gud. Men det er ikke den frelsesvished, som vi for alvor kan have med Gud. Nej, den frelsesvished, som virkelig gælder, det er den, der bygger på skriften, ikke på os. Det er den frelsesvished, vi kan have, selvom følelserne taler om noget andet. Den frelsesvished, vi kan have, det er på skriftens ord om Jesus. Jeg oplever også nogle gange, når folk efterspørger, hvad er det? Hvad er meningen med mit liv? Hvad er mit kald? Hvad skal jeg studere? Hvem skal jeg gifte mig med? Skal jeg tage ud i verden som missionær? Her er det ofte, vi efterspørger en ekstraordinær, overnaturlig vejledning. Men det hører til sjældenhederne, at vi oplever det. Jeg siger ikke, at det ikke kan ske. Det tror jeg faktisk, det gør. Men det hører til sjældenhederne. For det meste, så er vi overgivet til vores fornuft. Hvordan vi kan se på os selv, jamen, jeg har talenter i den retning, jeg er god med hænderne, jeg er god til sprog, jeg er god til at tænke analytisk, eller hvad det måtte være. Så kan vi bruge det som en vejledende indikation af, hvad vej vi skal gå i livet. Og det står vi fuldstændig frit for at gøre. Og så gennem skriften. Skriften, som fortæller os, hvem vi er. Skriften, der fortæller os, hvordan vi skal agere, for eksempel gennem det 10 bud. Skriften, der fortæller os om prioriteringer i vores liv. Og skriften naturligvis, der fortæller os om Jesus. Og så selvfølgelig kirkens helt særlige kald går derfor hen og gør alle folkeslande til mine disciple, og så videre. Missionskaldet. Du skal rent faktisk ikke regne med de her overnaturlige åbenbaringer. Det hører til sjældenhederne. Selvfølgelig må du takke for det, hvis Gud i særlig måde åbenbarer det for dig. Men det er ikke det, du skal tage udgangspunkt i. Det, som du skal tage udgangspunkt i, det er skriften.
Og du kan bruge også de naturlige sanser og fornuft. Du skal bare vide, at det er korrumperet. Det er ikke klart. Så brug skriften til at korrigere. Hvem skal du gifte dig med? Jamen, gift dig med en, som du er forelsket i. En, som er god for dig. Gud giver dig sandsynligvis ikke et budskab, hvor han siger, det er lige præcis hende, du skal gifte dig med. Men han har skabt verden således, at vi skabte Guds billede som mand og kvinde. Og så er vi kaldet til at nogen af os at danne et parforhold. Brug fornuften. Og brug skriftens ord. Det vil sige, find en, som er troende. Find en, som matcher dig. Find en, som du vil dele livet med. Og det vil Gud velsigne. Som sagt, vi hører også nogle gange om overnaturlig åbenbaring. Hvordan Gud kalder mennesker til at gå en helt særlig vej. Men det er ikke det almindelige. Vi hører om det hos Paulus. Men Paulus bruger rent faktisk den her overnaturlige åbenbaring til at sige, at det er noget særligt, som gælder ham. Prøv at se, hvad der står i Galaterbrevet, når Paulus argumenterer for sit apostolat, at han er apostel. For Paulus, apostel, ikke fra mennesker, ikke udsendt af menneske, men af Jesus Kristus og Gud Fader, som oprejste ham fra de døde. Og videre fra vers 11 i Galaterbrevet 1. For jeg gør jer bekendt med, brødre, at det evangelium, som er blevet forkyndt af mig, ikke er menneskeværk. Jeg har heller ikke modtaget det eller lært det af et menneske, men ved åbenbaring af Jesus Kristus. Paulus oplever en særlig måde, en åbenbaring, en ekstraordinær åbenbaring fra Gud, omkring at han skal være apostel, det vil sige, at han er bibelskribent. Han er den, som fortæller Guds klare ord videre til os. Og nu har vi Guds klare ord, derfor skal vi ikke forvente de her overnaturlige åbenbaringer, for vi har nok. Gud taler på de her tre forskellige måder til vismændene. Igen den naturlige åbenbaring ved, at de ser stjernen, ved skriftens klare ord, og så ved de ekstraordinære møde, hvor de oplever i drømme, at Gud taler til os. Hvad skal vi huske på herfra? Hvad skal vi tage med os? Jo, at Gud taler til os igennem naturen, men ikke på en fuldstændig måde. Vi skal altså ikke følge det, vi ser i naturen, ukritisk. Vi skal ikke bare følge vores hjerte. Nej, vi skal bruge skriften til at bedømme det ud fra. Vi skal bruge skriften til at kunne korrigere vores sanser og vores følelser ud fra. Skriften er øverste norm for vores liv. Skriften er Guds klare tale ind i vores liv. Lov og tak og evig ære være dig, Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Hellige Gud, himmelske Far, vi lover og tilbeder dig, som i godhed skænker os livet og alle dets gaver. Vi takker dig for jorden, som du har skabt, for vores medmennesker, som du giver os at dele livet med, for din elskede søn, som bliver vores broder, døde og opstod for os, for nådens og sandhedens ånd, som har taget bolig i os, for genfødelsen i dåben, for evangeliets lys og for dit nærvær og din velsignelse i nadveren. Vi beder dig for den kirke. Tag ikke nådens og sandhedens ord fra os. Bevar os alle i troen og den indbyrdes kærlighed. Lad håbet om dit komme være levende blandt os. Giv os trofaste ledere og forkyndere af dit ord. Forbarm dig over alle, der far vil, over dem, der lider for dit navns skyld, og lad dit evangelium udgå til alle folkeslag. Vi beder for vores hjem og vores kære, for vores daglige liv med hinanden i arbejde og fritid. Vi beder dig om fred mellem nationerne og for folkenes regeringer. Bevar os som folk iblandt folkene. Vi beder dig for al lovlig øvrighed, for alle med ansvar i vort samfund. Giv dem troskab og visdom til at forvalte deres magt og viden til værn for de svage og til gavn for alle. Vær nær hos alle de fattige, alle forpinte og bedrøvede, de fængslede og de landflygtige, de forladte og ensomme, dem der mangler det nødvendigste til livets ophold, de syge og dem der skal dø. Forbarm dig over os.
Giv os ikke løn som forskyldt, men fri os fra det onde. Og lad os på den yderste dag få lov til at opstå med Kristus og evigt takke dig ved din elskede søn, Jesus Kristus. Amen. Vor far, du som er i himlene, helligt blive dit navn og komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For det er riget, magten og æren i evighed. Amen. Og lad os med apostlene tilønske hinanden, at få Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.